Nej, der er ikke noget. Bare tryk ind. Bare trykket. Jeg tror det ikke, Selv der ikke er noget i, ikke? Jeg kan ikke sige noget ordentligt. Ej, det er svært at se. Hvorfor tror du, jeg har at den her dumme hat på og sådan noget? Den var hurtig her jo. Hvad kan du ikke se på den anden side? Man kan slet ikke se, hvor bolden er, når man er helt over. Jeres kamera er måske mere skarpt end vores. Nej, jeg er bare vant til det. Jeg er vant til det. Og jeg hader nemlig at have sådan en på stativ der. Jeg har prøvet, jeg kan slet ikke finde ud af det. Men Henning, det gør slet ikke noget. Nu er der en, der står og skygger for mig, så jeg bliver så varm. Nå, men jeg har også det, som jeg siger, jeg har mine kamerabriller, så jeg både kan kigge ud og kigge i kameraet på samme tid. Ja, ja. Så nu kalder man lige her også. Men til gengæld kan jeg ikke læse med dig. Ja, hvor er han? Hvad? Ja, ja, han har frække kravben nu. Og løb dybt, kom løb dybt! I vil hellere spille 2 gange 45 minutter, end at stå og filme 5 minutter. Ja.
Sæt, afsted, sæt, afsted, sæt, afsted! Hold den! Åh, det var tidligt. Kom i Fox! Pas den! Off! Når du får de der bolle, driv dem centralt, ikke? Og så lad dem samle, og så spille. Det er 3. Ede, kom bare lidt op på kant. Bare kom lidt. Der er ikke nogen hjem. Så tager du venstre side her, så ikke står der over begge to, når det er færdigt. Bare nu er bare lige hjem, jo. Hvad sker der, Dalby? Åh, Dalby, kom herop. Skal her, Dalby. Du skal ikke klippe den der. Du står her. Hvem er keeperen? Han er ny. Han er lige kommet til. Det vil sige, det er ikke en, vi kender fra U19 eller noget? Nej, nej. Okay. Han kommer faktisk herude fra. Nå. Når han kommer ud,
Lige bredt, Sepp. Byggefjulsk, det her, mand. Kast dem lige inden, kom. Lige inden. Tag længere ned, kom længere ned, kom længere ned. Op, op, op. Kom, ned, ned. Kom, her, her, her. Kan jeg heller glemme det? Det er stadionuret derovre. Ja. Skidesmart. Lige venstre, Oscar. Der er bare blevet her, det er fint nok. Der er ikke nogen.
Tydeligt, de to andre. Første mand og UK. To andre afvendte lidt. Gem valgte. Okay. Kom op med en pause. Ibrahim.
Dalby, hold op med en vand. Han har lange arme. Oh. 10 minutter. Det er stadig i gang, ja. Og vi kan da sætte dem på pause. Så får gjort jeg klar. Ja, jeg har kun spillet 22 minutter. Så har vi været vant her. Så er der 25 minutter. Er der stadig en rekord i år? Ja. Så godt, I kunne øve jer lidt i at kommentere, altså, mens, og så har den og den bolden og sådan noget, ikke? Så kunne vi andre finde ud af, hvem det var. Ja, ikke engang selv se. Jeg kan ikke selv huske alle navnene endnu. Ah, hold op, mand. I er så unge. Jeg sagde ikke, at de skulle kunne af Vartas hold uden ad os. Så mener du, Mathias? Nå frem, Martin! Skal du sige, kom! Det er på højen! Skal med! Jordan, i mærket! Godt, Mathias! Godt, Thompson! Sæt! Det er, at du kan se og fornemme, at han kommer for tæt på dig, og hvis du tager en break, så slår den første gang. Oh. Jeg skulle også til at sige, at jeg kan sgu da ikke se bolden nogen steder.
Det kan godt være ret anstrengende at holde øje med den bold hele tiden. Ja, nogle gange tænker man ikke lige over, at man har kamera. Nej. Se, hvad Lasse Theis vil give for mit klip i stedet for. Eller hvad I vil give for det, at vi bytter det ud. Vi lidt sol her. Ja, og klemlus og spinder. Lidt mere.
Det er den anden ende, når han får sådan en bold lige midt i maven. Hvordan var det med at sætte den i gang igen, Obi? Obi, hvordan var det med at sætte den i gang igen? Den stoppede sig. Bare den samme knap. Den ene af den plejer lige er ret hurtigt tør for strøm, den der. Okay. Ja. Vi er oppe i den, og vi lukker hernede, ikke? Clear.
Okay. Fint jo. Hvor langt er der spillet? Jeg kan ikke læse det. Hvis du kan læse det op. Sidste 30 minutter. Det er så med vandpausen. Ja, så er der noget. Listen, Marco, behind you, yeah? What they say about the pressure, yeah? So we do the right thing, yeah? Don't go too high, don't go too low. You have to come over all the time, yeah? Aline, der er kun bag dig, kom! Der er kun bag dig! En mod en! I gang før tiden. Ja. Jeg kiggede på klokken, da han kaldte mig, da den er ikke præcis. Jamen, også derovre på? Det er ikke, det er 2 minutter. Ja. Så den var 1-2 minutter over bakken, før jeg ikke startede. Det var sådan en trolde til at måne. Ja, jeg synes, det står 40 her. Det står 1 minut. Så bare tag den ned nu. Det er dejligt nok. Ah, kom igen. Så bare tage den sammen. Så var det jo sådan, at du ikke lod ham til første halvleg, så ville du tage anden halvleg. Åh, han er klog. Det kunne jeg da godt have fortalt jer. Der er aldrig batteri nok til begge halvleg. Den starter på 81 minutter. Hvordan pakker man den sammen ud i? Benene skal du trykke op. Nå, okay. Jeg har heller ikke oplevet den hjemmefra, så den lukker op i opløbet. Du kan ikke tage en helt kamp på et batteri. Det kan du simpelthen ikke. Altså, jeg zoomer jo ikke engang i dag. Jo, altså, hvis jeg bliver straffet, så skulle jeg nok finde ud af at zoome den, ikke? Men altså, vi har da også 2 batterier med, ikke? Jo.
Ja. Hvor bolden? Bolden, den er nede på morgen. Kast den ned i hovedet på Lasse Theis. Der er ikke mere batteri. Han er færdig for batteri. Jeg så godt, den tændte, der stod 81 minutter. Jamen, det tror jeg faktisk passer meget godt. Giv mig en smøg. Jeg vil ikke stå og ryge dem op i hovedet. Sæt i gang, du der. Kom, Bussard, kom! Det var det samme sidst. Der kunne de også kunne filme en halvleg, ikke? Altså, så kan man sige. Op igen, op, kom! Jeg har ikke gjort det en gang, ikke? Det var også et vigtigt mål, jeg lavede der. Jeg skal huske næste gang, da jeg tager personen med. Thomsen, rolig Thomsen, bare lad det være der. Bare lad det være. Kom Helle! Simon og Anton, altså, når du slår de der lange bolde, så skal vi altså sprinte op i de der bolde der, mens bolden er undervejs. Vi må ikke bare stå og afvente op i duellen. Okay? Yeah.